Screamers Games. Okay, her er jeg så igen. Hold kæft, det var en dårlig start. Nej, 20 Screamer her. Vi er klar til at spille et nyt spil i Steam. Scream Steam. Denne gang er det Blueberry Garden. Et svensk spil, jeg har købt. Hvis nok i en Humble Bundle. Jeg har sammen nok spillet det i 5 minutter. Fordi jeg kan ikke finde ud af det. Derfor kunne jeg faktisk godt tænke mig, hvis der er nogen af jer, der ville prøve at forklare mig, hvad jeg egentlig skal. Man går rundt som ham her. Lidt dude. Som der til yderlandet kan flyve og alt muligt. Jeg ved ikke, jeg forstår det ikke. Det er et meget underligt spil. Nu står jeg oven på en tomat. Så kan jeg så bare flyve. Og flyve noget mere. Det er den her mærkelige verden. Men jeg ved ikke helt, hvad man skal. Go home. Okay. Ja, det kunne være, jeg skulle trykke home. Home. You can carry things. Nå ja, så kan man tage de her blobber op. But I don't really get it. Så står der ikke... Hold? Nå, hold. Ah, fedt. Så hvad så, når jeg har den med? Walk, jump, go in the door. Ja, så langt er jeg med. Hvad står det her? Drop, pick up, ja. Fint. Okay, så kan man ikke spise det her? Nå, det kan man måske ikke. Er der sådan nogle flere question marks? Der er været i der, ja. Nå, det er det samme igen. Hvad skal jeg have med det? Kan jeg ikke bare flyve derovre? Eat, hold fruit, enter. Hvad sker der så? Okay, ja, det var ikke så fint. Nej, jeg har ikke rigtig nogen kommentarer til det spil her, fordi som sagt, jeg fatter hat af det. Der er ikke engang en intro, der lige forklarer briefly, hvad spillet sådan primært skulle bruge på. Hvorfor dør jeg af ost? Okay, det er måske det går ud på. Samle frugt hen til sit... Jamen, det gjorde det altså bedre. Gå hun... Stjernefrugter. Så man kan få alle sammen til at gro måske på sit træ. Ja, okay. Det er faktisk... Ja, det er lige gået et eller andet op for mig, tror jeg. Og det ved jeg ikke, om det er. Måske er der gået noget op for mig. Man skal samle frugter, og man skal bygge det her mærkelige tårn. Så man kan komme højere og højere op. That must be fucking it. Så skal jeg også op og have de der frugter. Dem kan jeg altså ikke få. Hvad skal jeg... Hey, så kan jeg tage sådan en baby med hjem. Den skal med hjem. Flyve, bitch. Altså, hvad er det for et dyr, man er? En eller anden hvid fugl med en sort hat og sko på. I don't get it. Still don't get it. Åh, oh, kunne jeg tage den her? Åh, oh, er der på nu? Er der på nu? Yes, man. Fuck, jeg er god til det spil her, ja. Men stadig, hvad skal man? Dem her med, de formerer sig rimelig hæftigt. Og de små banditter, de spiser mig. Det er jo etter. De er fugle. Hvad snegle? Hvad sker der? Okay, der skal man ikke gå hen. Thank you.
Blueberry Garden, jeg kunne ikke forestille mig, at det kostede mere end 10. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad det koster. Jeg har i hvert fald ikke givet særlig meget for det. Men altså, hvis det ligner noget, der kunne være interessant for dig, så køb det. Tak fordi I så med. Husk at rate. Nej, man kan ikke rate på YouTube, Tobias. Husk at subscribe og like. Og comment. Og like Facebook. Og giv mig kritik. Giv mig ros. Giv mig komplimenter. Giv mig lige hvad du vil. Skriv til mig. Yes. Adieu.